Jeg har bevæget mig udenfor, fordi jeg vil lave et overblik over området. Vi står ude ved vejen, som I nok kan fornemme. Det er Skovvangens adresse. Det er her, I bor. Nu viser jeg lige sådan... Kan I se? Nej, det var måske meget hjemmeligt. Dernede, hvor bussen kører nu, det er C.F. Tietgensvej. Ja. Der er også et busstoppested, man kan benytte. Jeg har allerede fået lov at læse derop, så det gør vi lige ved at... Det er jo faktisk rigtigt. Jeg fik lige lov at komme herop. Og herfra giver det et lidt andet view. Hvis jeg er heldig, så finder jeg også en... Det hedder en drone. Og lige laver et billede af. Over bag mig, der ligger Kolding Storcenter. Lige på den anden side af vejen har vi Borgland Fond, hvor vi har et samarbejde med omkring aktiviteter. På den anden side af vejen, der har vi en anden Hansenberg-afdeling. Det er C.F. Tietgensvejs-afdelingen. Der har vi et samarbejde med en trampolinpark, Jumpet. Nu går vi lige derhen, fordi så kan man kigge ned på Egården. Forskellen på de forskellige gårde er, at A, B, C, D er alle sammen dobbeltværelser, dog to forskellige slags. Nogle med to enkeltsenge og nogle med køjeseng. E-gården er kun enkeltværelser. For at komme i betragtning til et enkeltværelse, det har jeg lige lavet en lille særskilt seance omkring. Video omkring værelsestildeling. Hvis nu jeg nu lige tog et skridt til siden, så var det nemmere for jer at se, at stor parkeringsplads. Man skal ikke gøre noget. Bare parkere der. Bag de buske træer er der et bur, som hedder et eller andet, hvor der er noget mulighed for basket og noget semi-fodboldsagtigt noget inde i. Og så er der et lille grønt areal, hvor der står et par fodboldmål. Det vi ser der, er derimod E-gården. Ja, E-gården, enkeltværelser. Vi går lige helt ned i det helt modsatte hjørne. Når man gør det, så glemmer man jo kameraet. Det er jo lidt en udfordring. Så nåede vi ned i den anden ende, og lige der. Det vi ser der, det er golfen. Det er også et skolehjem. For os. Der er 8 lejligheder med plads til 6-8 personer i hver. Ja. Ved siden af, der ligger Bertram Knudsensvejs plejehjem. Og helt nede bagved, i den brune og røde bygning, der ligger KG, som er Kolding Gymnasium. Det grønne, ikke taget, men det grønne bag ved mig, det er Marienlundskoven. Masser af dejlige løbe, cykel, gåruter, mountainbike for den sags skyld. Der går et par heste dernede. Det er... Der går en stor bred sti nede i bunden af skoven. Det er Troldhedestien. Det var tidligere en jernbane. Den kan man gå en lang, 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 lang dejlig tur ud af og komme ud til nogle shelter og nogle vandløb, der er forbundet med... Dons og Stallerup Sø og har sin egen lille sjove historie, hvis man en dag bare har brug for at gå ud og opleve noget andet, der ikke har noget med skole at gøre. Her, lige bag mig, der går der en skorsten op. Den skorsten og den bygning, der ligger nede ved den skorsten, det er Kolding Supersygehus. Så i god afstand ude på Skovvangen, der er der vel en lille kilometers penge. Så skal man en tur på sygehuset, fordi man har en aftale, eller skal på skadestuen, så er det ganske nemt at komme derned. Det er lidt mindre flatterende. Altså taget af en bygning, der er dog lidt lækkert sol. Halløj. Det er vores nye bygning, men det er en hal. Der har vi fede aktiviteter ind, det lover jeg jer. Hvis nu I er mennesker, der sætter pris på at slå til en meget lille hvid bold, i stedet for at sparke til en lidt større hvid bold, så ligger Kolding Golfklub derovre. Vi har ikke lige noget umiddelbart samarbejde med dem, men jeg tænker, hvis I stak hovedet over og siger, hvad vi kunne godt tænke os, og så var der sikkert også en mulighed for det. Når det danske vejr tillader det, så er der kommet sådan et sted, hvor man kan sidde og sole sig og snakke og spise. For den sags skyld lave lektier.
til jer, der sådan stusser over den der lidt uformelle tilgang, der er i den her video fra en formel kanal, så er det simpelthen fordi, at vi skiller skolehjem og skole fra hinanden. Vi er selvfølgelig meget tætte samarbejdspartnere, og vi støtter også hinanden og hjælper hinanden. Men skolehjemmet er jeres frirum. Det er her, I har fri. Det er her, I kan kunne komme til os om problemer, der nødvendigvis ikke relaterer til det at gå i skole. Så vi er her med andre ord for jer, der bor her, ikke i et undervisningsøjemed. Det var overblikket. Hvis I lige kigger med mine fingre. Ja. Jeres bål- og grillhytte. Det er sgu meget fedt.